I 2015 blev Henrik tilbudt en gratis billet til Copenhagen Marathon en måned før løbet. Trods minimal løbeerfaring gennemførte han løbet på ren viljestyrke og stædighed. 4 år senere, i 2019, meldte han sig til World Marathon Challenge 2021. Et løb, hvor deltagerne skal løbe et maraton 7 dage i træk på alle 7 kontinenter. Efter 1,5 års intens træning blev projektet udskudt på grund af coronapandemien, hvilket har placeret Henrik i en træningsboble lige siden. Løbet det hedder World Marathon Challenge, og det går ud på, at man løber et fuldt maraton, 42,2 km, på hvert kontinent på en uge. Så 7 maraton på 7 dage på 7 kontinenter. Jeg har altid godt kunne lide at prøve grænser af, og så blev jeg på et tidspunkt af en gammel chef tilbudt en gratis billet til Copenhagen Marathon. En måned inden. Og så tænkte jeg, jo, hvorfor ikke? Og så lige der omkring os med det samtidig, der ser jeg en reklame for det løb, jeg skal til nu. World Marathon Challenge. Og bliver opmærksom på det. Og min første tanke, det var da fuldstændig sindssygt. Det kan man jo ikke. Fordi jeg har lige løbet et enkelt, og så tænker jeg, at man kan da umuligt gøre det 6 gange med. Så det bliver sådan lidt en strøgtanke. Og så tænkte jeg, det kunne sgu egentlig også være sindssygt nok. Og så i 2019, der tager jeg så beslutningen for, at nu vil jeg sgu egentlig gerne prøve det der. Og der er så gået 4 år indimellem. Og så begynder jeg at træne op. Stille og roligt for at melde mig til. Og træner mega målrettet i 1,5 år på det. Og så kom corona, som ligesom lagde en dæmper på det hele. Det endte med at blive udskudt i 1,5 år, hvor jeg hver dag har tænkt på det her. Jeg begyndte at samarbejde med en personlig træner, som ligesom tilrettelægger al min træning for mig. Både min og min træners tilgang til det har været struktur og rigtig mange delmål undervejs også. Og delmål er man også nødt til at have, når man har et træningsforløb, der er så langt der. For man kan ikke blive ved med at holde motivationen igennem træningen, hvis man ikke har noget at se frem til, som er sådan tættere på en 1,5 år. Og det har været meget sådan en udforskningsfase, både for mig og for min træner, for ligesom at finde ud af, hvad er det egentlig, der virker. Så han har haft nogle teorier, og så har jeg prøvet med i praksis, og så har vi set, hvad der har virket. Og det har egentlig været meget sådan på forsøgsbasis. Men det er en lang proces, hvor man lærer rigtig meget om sig selv, og finder ud af, hvad der virker og hvad der ikke gør. De fleste folk, de træner, når de har nået alt andet. Men jeg gør alt andet, når jeg har trænet. Min træning vil altid komme først. Jeg dropper aldrig en træning. Der er rigtig mange, der snakker om motivation igennem sådan et langt træningsforløb her. Og der er mange, der spørger om, hvordan jeg kan bibeholde motivationen. Og det kan jeg ikke. Det er der ikke nogen, der kan. Fordi motivation er flygtig. Men disciplin, den var ved. Nervøsiteten er ikke rigtig begyndt at komme endnu. Men det tror jeg også er i og med, at jeg føler mig godt forberedt. Jeg kommer 100% til at være der, når jeg skal ud af den flyver dernede på Antarktis der, og stoppe ud og blive startet på de der 168 timer. Der kommer jeg til at være mega nervøs, og alt andet vil også være unaturligt. Men jeg vil lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke var nervøs. Jeg er nervøs for nogle af dem mere end nogen andre. Jeg har rigtig svært ved at komme af med varmen, og det er også det, jeg tror lidt kunne blive en hurdle for det. Jeg er i hvert fald typisk lidt mere nervøs for det, man ikke kender. Og i og med, at jeg bor i kolde, våde Danmark, så er temperatur under frysepunktet, det er ikke ualmindeligt, og jeg har trænet igennem det hele vinteren. Løbet en pokkers masse kilometer af det. Det er egentlig ikke noget, der kommer særlig meget på. Men varmen, den er svær at tilpasse sig, når man bor i Danmark. Jeg har haft nogle rejser undervejs i træningsforløbet, for ligesom at prøve noget af, og se, hvordan det kunne virke. Der er primært maraton i Danmark, men jeg har også været på et par rejser. Jeg havde en tur i Grønland, og løbet et fuldt maraton, et halvmaraton. Så jeg prøvede at løbe et længere. Et 70 km ultraløb i Nordjylland. Og så har jeg været i Jordan og løb i 35 grader varme også. Meget af træningen op til har egentlig været for at prøve at fjerne ubekendte. Det har også været lange løbeture om natten og alt muligt mærkeligt.
været på at løbe 30 km, inden jeg skulle på arbejde kl. 7 og gjort alt muligt dumt. For ligesom at prøve at imødegå nogle af de ting, jeg ville mene kunne gå galt. Det handler lidt om at få prøvet alle de ubekendte af i sådan et træningsforløb frem mod det her. Fordi det, ja, der er fandme meget, der kan gå galt. Det er primært flade overflader, som vi løber i. Asfalt, stier osv. Så der bruger jeg asfaltsko. Og nogle carbonsko, som ligesom affjeder en lille smule og giver en lille smule drive i ens løb. Så har jeg et par trailsko med. Designet til at løbe på stier og i mudder. Glattere underlag. Det er lidt ligesom at have vinterdæk på sine fødder. Jeg skal kun bruge dem til Antarktis, de der trailsko der. Altså der er depoter undervejs. Det er et løb med flere omgange, så vil det typisk være i starten af en omgang, der er et depot, som selve løbsledelsen står for. Og så er det jeg ligesom selv har med. Jeg bruger de samme typer energi som triatleter og så videre gør. Efterstræber at få fyldt saltdepoter op og sukkerdepoter op og nogle kulhydrater undervejs. Nogle mennesker bruger 2 timer på et maraton. Nogle mennesker bruger 6, 7, 8 timer på et maraton. Og jeg ligger et sted midt imellem. Så det giver ikke mening for mig, at jeg skal til at køre en hel gang spaghetti kødsovs undervejs, så får jeg bare ondt i maven. Jeg forventer, at det bliver hårdt. Det bliver rigtig, rigtig hårdt. Det bliver det hårdeste, jeg nogensinde har gjort i hele mit liv. Men jeg forventer også at komme stærkere ud på den anden side. Det er jo en dannelsesrejse, man ligesom kommer ud på. Jeg bliver jo slidt ned til fundamentet. Så må vi se, hvad der er tilbage på den anden side. Når jeg kommer over målstregen efter nummer 7 med snot og tårer i hele ansigtet, så er der ikke enten meget tilbage. Når man har ondt, og når man har den nederen, så har man 2 muligheder. Enten så kan du stoppe og sige, okay, det var det, jeg kan ikke mere. Eller så kan du blive ved. Og ligesom acceptere, at det gør ondt. Hvis jeg bare accepterer, at jeg skal afsted, så er det slut. Så synes jeg, man udvikler sig helt vildt meget som menneske. Jeg tror, jeg gør det, fordi jeg er vildt betaget af at finde ud af, hvor fanden min egen grænse den ligger. Og så synes jeg også, man udvikler sig helt vildt meget, når man får rykket sine grænser. Og man kommer ud over noget, som bare har været mega ubehageligt og helt vildt træls. Der bliver et eller andet meditativt med sådan ligesom at kunne arbejde sig videre over sine mentale grænser. Mit løb for mig, det er det sted, hvor jeg bare er mig. Jeg kan løbe ligegyldigt, hvordan jeg har det. Og jeg har det altid bedre efter en løbetur. Ligegyldigt om jeg har haft den værste dag nogensinde, eller den bedste dag nogensinde. Så bliver det helt altid bedre, når jeg har været løb. Du har været afsted på tur. Jeg har fandme været afsted på tur. Det er jo folk fra hele verden, der har været med. Jeg var eneste dansker, så jeg fløj selv til Sydafrika. 3-4 dage inden. Så var der sådan lidt forskellige logistikting, der lige skulle på plads. Og coronatest op til og sådan noget. Jeg er meget nervøs for den coronatest der. Vi skulle have en negativ coronatest, før vi kunne komme afsted. Og når man har trænet i 3 år, så ved jeg, at det kan blive bremset, at der er en test for en lortesygdom, der er positiv. Så jeg var ret nervøs. Ja, vi får taget den der coronatest der, vi har briefing og så videre. Og så den 30. Der har jeg egentlig planlagt, at jeg vil op og se en lille bjergtop, der hedder Lions Head i Cape Town, hvor vi mødes alle sammen. Og så skulle vi afsted dagen efter. Og så er jeg ved at pakke en task med noget vand og lidt forskellige andet, til jeg skal derop. Når jeg lige får tjekket min mail inden, og så står der, at vi flyver i aften. Vi er vejret ved at skifte i Antarktis, så vi er nødt til at komme afsted. Og komme ud over stepperne, fordi ellers så bliver det ikke muligt, at vi kan løbe dernede, og så bliver hele tidsplanen bare forskudt. Vi ender med at flyve til Antarktis 10 timer før, end der reelt set er planlagt. Og flyver derned på en kæmpestor russisk fragtflyver, som så er blevet ombygget til at skulle flyve derned. Det er en Illusion 76, larmer voldsomt meget, og man får udleveret ørepropper, når man kommer ind i flyveren. Men vi flyver 4,5 timer til Antarktis. Nej, 5,5. Det er en kæmpe oplevelse. Og at når døren går op til den der flyver der, og du kommer så ud på et kontinent, som de færreste mennesker i verden har prøvet at være på, eller kommer til at prøve at være på.
Det er bare hvidt over det hele. Så den kulde, der rammer en, den er også mega svær at sammenligne. Jeg havde ikke handsker på, da jeg ligesom kom ud dernede. Og der går et minuts tid, og så kan jeg godt mærke, at mine sådan fingerspidser begynder at blive følelsesløs, fordi det bare var så koldt. I den tid, vi var der var gennemsnitsvindhastigheden, det var 24 sekundmeter. Med vinden, der var chill-faktoren nede på minus 25 grader. Så vi bliver smidt over i nogle små huse, som mest af alt minder om sådan et pauserum, man har på byggepladser. Og sidder der og prøver at få lidt varme, og der er sådan mega elektricitet i luften, fordi nu skal vi tage i gang, og vi skal tage afsted. Og så kommer en af løbslederne hen og siger, at vi er nødt til at sætte jer i gang nu her, fordi der er ingen udsigter til, at vejret bliver bedre, og det bliver kun værre for nu. Så ruten er blevet ændret til at skulle have været 5,1 kilometer, 8 omgange i en firkant, til at det bliver 10 omgange af 2 chat ud og 2 chat hjem. Det kalder man for out and backs. Så vi skulle lave 10 out and backs for ligesom at få gennemført det der maraton der. Og det var pissekoldt at stå der på startlinjen. Men vi får sat i gang, og til at starte med, så går det egentlig okay. De første par kilometer, vi løber ud af, og folk synes, det er mega spændende, og går og løber og jubler og sådan noget. Og så skal vi ned og vende om sådan en pind nede i enden, hvor vi skal løbe retur langs med den her landingsbane, som vi er landet på. Og vores fly, det holder 100 meter fra, hvor vi løber. Meget speciel oplevelse. Men så når man er nede og vende bag den her pind her, så er det er bare som at løbe ind i en mur. Og det bliver bare kun værre. Så man drejer lige rundt om hjørnet, og så står man næsten bare stille. Jeg begynder at arbejde lidt sammen med nogle af de andre løbere, jeg løb cirka på niveau med, hvor vi skiftes til at trække hinanden på den der returfase her, for ligesom at skåne hinanden for vinden. Så løb man 200-300 meter forrest, og så var der en ny en, der ligesom kom op foran og trak vinden og brød vinden for os. Når man løb ud af, så var det egentlig rigtig fint. Jeg kunne tage mine handsker af og min halslise ned, og havde også min hue af en gang imellem, for ligesom lige at få lidt luft til hovedet. Men lige så snart vi var nede og vende om den pind der, så var det bare unødvendigt at få det hele på igen. Og allerede efter et halvmaraton, der var jeg begyndt sådan, okay, jeg kunne godt mærke det. Jeg kunne godt mærke det mere, end jeg plejer, når jeg har løbet den distance der. Det blev sgu bare ren overlevelse til sidst. Og det var bare en vanvittig oplevelse at stå på målstregen med frosten snot i skægget, og alt der bare helt kørt i stykker, men kroppen den brugte rigtig lang tid på ligesom at få varmen igen, og at komme på den anden side af det. Det er jo helt sikkert både det sikreste, men også det rareste, ligesom at få den hårdeste overstået først. Fordi der har man friske ben, og man kører meget på adrenalinen for ligesom at komme i gang. Og det er jo en kæmpe oplevelse, fordi man trods alt har noget overskud til at tage alle de indtryk ind, man får dernede. Altså det er jo vidt over det hele. Når det blæser dernede og vejret, som det var dernede, så gik det hele bare i et. Altså du kunne ikke se, hvornår horisonten ligesom var, hvornår det var jorden og hvornår det var himlen. Det var bare vidt i hvidt. Folk var helt op at køre, da de var færdige, men også bare fuldstændig ødelagt. Så man brugte rigtig lang tid på at få varme igen. Der var ikke nogen badefaciliteter dernede, som vi ligesom kunne tilgå. Vi skulle videre og ildelukken op på den flyver der, og vi blev faktisk også sendt videre, før vi reelt set skulle have været det. Der blev budgetteret med på den tur her, at der ligesom skulle være 8 timer i snit, til man kunne nå at gennemføre de her maraton der. Men folk de blev pillet ud, fordi at lige pludselig så har de over radioen nede på den der luftbase fået at vide, at de er nødt til at forlade basen kl. 14. Fordi at de sydafrikanske myndigheder, deres luftvåben, de skal have militærøvelse i luftrummet mellem Antarktis og Sydafrika, så vi skulle være ude kl. 14. Det var vi jo bare nødt til at efterkomme. Der var ikke så meget at gøre. Det var egentlig okay nemt at acceptere de der ting der, fordi på en af briefingerne forinden, der Richard, ham der står for at arrangere selve løbet, han siger til os, at for det her øjeblik, der skal I overgive alt, hvad der hedder kontrol til mig. Fordi det er ikke et spørgsmål om det kommer til at gå galt, det er et spørgsmål om, hvornår det kommer til at gå galt. Så I skal koncentrere om det, I skal. I skal få noget at spise, I skal sove, I skal drikke, og I skal løbe. Det er det, I skal holde jer til. Og så skal jeg nok prøve at få styr på resten. Men fordi det hele blev rykket fremad der, så mistede vi jo 10 timer i den anden ende allerede der, fordi resten af turen stadig var skemalagt. Så logistikken, den blev udfordret allerede på løb nummer 1, inden løb nummer 1. Det var ligesom starten på det, og så blev jeg retur til Cape Town, hvor vi ligesom havde en overnatning mere i en hotelseng, inden vi skulle flyve videre. Så morgenen efter,
Der løber vi i Cape Town kl. 10, nede på promenaden dernede. Og sindssygt flot sted. Mega smukke omgivelser. Men det var også bare, det ramte sgu en hårdt at skulle løbe dernede, fordi vi gik fra en chill-faktor på minus 25 i Antarktis til plus 22 grader i Cape Town. Plus 22 grader, det er ikke særlig varmt, men det var trods alt stadig en temperaturforskel på 47 grader Celsius. Så folk de fik det rigtig varmt i Cape Town, og der var rigtig mange, der blev solbrændte. Og jeg selv inklusiv, på trods af, at jeg havde smurt faktor 50 på, både inden løbet og 2 gange under løbet, så blev jeg stadig bare stegt. Og loops, altså sådan, hvor man skulle løbe runder, men mange af stederne løb, altså der ramte ruten hinanden. Vi løb langs sådan en gåsti, der er hele vejen langs South Point, og så løb man sådan lidt bag nogle veje sådan i baglandet, på 100 meter længere retur. Så det var egentlig runder, men man løb meget de samme steder og kunne se meget af ruten stort set hele vejen igennem. Vi løb igennem sådan nogle sprinkler, der var tændt på græsset nogle steder sådan noget, for at blive kølet ned og vand over hovedet. Men det var ikke sådan mit yndlingsløb, også bare fordi det var så varmt, og så blev jeg sgu også sådan relativt presset, fordi man havde maratonet for dagen forinden i benene. Ja, der var rigtig mange indtryk, som ramte mig under løbet i Cape Town. Så der var mange hjemløse og alkoholikere, der rendte rundt, og rådden tang, der lå rundt omkring. Så der var sådan rigtig mange indtryk og lugte og lyde og sådan noget. Det er en storby, man løber i. Så der var mange af de indtryk, der ramte mig ret hårdt, og så var der en eller anden hund, der havde skidt et eller andet sted. Og sådan noget. Så mange ting, der ikke nødvendigvis er særlig behagelige at skulle ramme normalt, men også er endnu mere ubehageligt at skulle ramme på et maraton. Så jeg fik faktisk brækfornemmelse nogle gange under det løb der. Jeg fik en 6. plads i Cape Town, fordi at varmen den virkelig ramte mig hårdt. Men jeg var heldigvis sådan rimelig stabil hele vejen igennem. Jeg løb trods alt hurtigere end dagen forinden. Det var ikke særlig meget sådan logistikken under selve løbet, der var problemet, men det blev det så bagefter. Fordi efter vi ligesom var blevet færdige i Sydafrika, hvor vi så at vide, at vi har nogle problemer med den nye flyver, vi skal flyve videre med til de 5 andre destinationer. Der var en tilladelse, der skulle underskrives for sådan ligesom at komme videre derfra. Og der var der en dame i lufthavnen, som ikke ville underskrive den, fordi hun ligesom havde fået nys om, at den her privatflyver, som vi ligesom fløj med og skulle flyve videre med, det var nogle folk, der havde en tidsgrænse og skulle meget gerne videre, fordi der var noget, der skulle nås. Det havde hun så fået nys om og bevidst ventet med at underskrive den der, til der ligesom skete et eller andet. Så hun, ja, det skal jeg nok godt lige, skal nok komme videre med det. Men der går så lang tid, og de ender med at bestikke hende, for ligesom at få hende til at underskrive det der dokument der. Hun vil ikke have penge. Hun vil bare gerne have Kentucky Fried Chicken til hele sin afdeling. Så det ender de med at købe til hende, for at få hende til at underskrive det der. Men hele det der stunt, som hende, den dumme dame, hun får lavet, det får os sat bagud på tidsplanen et helt døgn. Så jeg får faktisk en hel dag i Cape Town, hvor vi ikke laver noget. Der er ikke noget transport, der er ikke noget løb, der er ikke noget som helst. Man gik også og tænkte sådan lidt, okay, det her der bliver rigtig presset, når vi ligesom kommer til det sidste, hvis vi skal holde os under de her 168 timer. Men altså, vi kommer langt om længe videre og flyver til Australien. Vi kommer til Australien og lander i lufthavnen i Perth. Det er taget imod af en repræsentant fra West Australian Marathon Club, som ligesom skulle være vært for maraton i Australien, og det var bare, de havde sindssygt godt styr på alt logistikken, og det var faktisk et af mine yndlingsløb at være dernede, fordi man var stadig sådan relativt frisk, og så var det bare helt vildt smukke omgivelser. Vi startede om eftermiddagen, så vi fik også lov at få solnedgangen, og der er taget nogle fantastiske billeder, og der var sådan en zipline fra broen og så ned over, hvor vi løb faktisk. Så en gang imellem, når du kan løbe, så kom der lige 2 gutter drønende i sådan en togbane hen over hovedet på dig. Og vi havde alle sammen vores eget sådan lille område, hvor vi kunne lægge vores ting, ligesom vi gør ved professionelle løbere og sådan noget. Så vi blev nærmest bare taget imod, som om vi var rockstjerner dernede. Ja, Australien har jo en masse regler for indrejse og udrejse og naturbeskyttelse og alt muligt. Så der er en regel i Australien, at når man er landet i selve landet og har forladt lufthavnen, så skal man være der 18 timer, før man ligesom må bevæge sig videre, og man må flyve videre igen til et nyt sted, hvis man har været ude i lufthavnen. Og det havde vi jo været, så vi ender faktisk med at have ret lang tid efter selve løbet, hvor vi bare kan ligesom bare være i hinandens selskab. Altså hele løbet er jo en konkurrence,
Og det handler jo ligesom om at få den korteste gennemsnitstid på de 7 maraton, for ligesom at man tager den fulde sejr. Så man konkurrerer og lægger planer og sådan noget på alle 7 løb hele vejen igennem, for ligesom at få sin tid gjort så kort som overhovedet muligt. Så det begyndte jo allerede på Antarktis, hvor jeg fandt en løbemakker, der hed Luke, som jeg løb sådan nogenlunde på niveau med. Og han blev en af mine bedste kammerater på den tur, men også en af mine værste fjender, fordi jeg ligesom brugte så meget tid med ham og talte med ham. Og de andre deltagere og hjælpere på turen og sådan noget, de kaldte ham for min running wife, og jeg var hans running husband. Og man opbygger et helt bestemt sammenhold ligesom hele vejen igennem den her tur der, fordi man presser sig selv langt ud over, hvad den menneskelige krop burde kunne gøre. Og man gør det sammen, og man støtter hinanden, og det er ligegyldigt, om du er professionel, eller om du er i kørestol, eller om du er 80 år gammel. Der var bare mega godt sammenhold hele vejen rundt. Men det konkurrenceaspektet vil også altid være der. Og jeg prøvede at konkurrere ved, at jeg hægtede mig på dem, jeg vidste var konkurrenterne, og ligesom prøvede at holde mig til dem det meste af tiden, og så skruede jeg op på den sidste del af løbene, hvis jeg kunne. Så det var meget sådan, hvordan dagsformen lige var. Så målte man også hinanden meget af. Men der skal ikke særlig mange ting til, for at man ligesom kommer væk fra konkurrenterne. Hvis man er professionel, så skal man også måle sig med dem, man reelt set har en mulighed for at konkurrere med. Og det var det, jeg ligesom prøvede. Og det var efter Australien, ligesom begyndte at blive presset med tiden for ligesom at nå det. Jeg har nok 3 døgn tilbage på det tidspunkt her, hvor vi har løbet 3 maraton. Et fuldt døgn bagud i hvert fald. Og så der bliver hentet timer, hvor der kan hentes timer på alle tænkelige måder. Ja. Men altså, vi kommer til Dubai og skal løbe på sådan en strandpromenade langs et af de her, eller tæt på et af de her rigtig store hoteller, på sådan en løbesti. Den her sti, den er indrettet med, hvor der er sådan noget løbesti til venstre, og så er der sådan noget trægang ting til højre, og så er der sådan et lille betonstykke i midten. Og det var egentlig ret rart at have det der stykke, hvor man havde 3 forskellige ting, man kunne løbe på, for ligesom at variere underlaget lidt, fordi nu var benene begyndt at blive ret trætte, og kroppen var også begyndt at afvise nogle af de ting, man kørte ned nu, sådan i forhold til mad og sådan noget. Så vi får sat i gang i Dubai, starter hen ad eftermiddagen og løber så til det bliver mørkt. Det er helt mørkt, da folk er færdige. Og der begynder min krop sådan så småt at lukke lidt ned, og jeg begynder at få sådan lidt halvdårlig mave. Og ender med at være på toilettet 3-4 gange i løbet af det der maraton, for ligesom at prøve at få det imødekommet på en eller anden måde. Men jeg lægger stille og roligt ud, sammen med Luke, ligesom jeg har gjort de sidste 3 løb også. Og får egentlig bare holdt skruen i vandet. Både ham og jeg, vi var egentlig enige om, at det var egentlig bare et løb, vi skulle igennem. Og prøve egentlig bare at holde ved. Men man taber over meget tid på den tid, man brugte på at komme på toilettet og ud og hente depoter og sådan noget. Så jeg var oppe og indhente Luke rigtig, rigtig mange gange, og han var egentlig rigtig, rigtig god til at holde skruen i vandet. Så han løb egentlig bedre end mig den dag. Men så fik jeg bare formået at grave dybt til sidst på det løb der. Så jeg ender med at lige løbe fra ham den sidste kilometer, og måske med 1 minuts penge, halvandet eller sådan noget. Og det var værd at tage med, og det var det, jeg egentlig prøvede at gå efter. Vi bliver indlogeret på et hotel langs den her promenade her, eller ikke indlogeret, vi har fået sådan en stor familiebungalow, som vi alle sammen kan være i, hvor der er 3-4 badeværelser og sådan lidt forskellige, og hvor der er mulighed for at gå i bad, og der er blevet bestilt pizza til os igen, og få noget at spise og lige blive vasket ren og så videre, og så får vi også at vide, at det er nu her, vi drejer på knappen, og det er nu her, vi skal hente noget tid. Så det I skal gøre nu, det I skal i jeres håndbagage, skal I pakke det grej, I skal bruge til de næste 2 løb. Så skal vi pakke vores håndbagage, for I kommer ikke til at tilgå jeres almindelige store taske. Den kommer ikke til at tilgå, før vi er i Miami igen. Så vi fik ellers pakket 2 sæt løbegrej i vores håndbagage, og de var bare fuldt til randen med snacks og alt muligt andet. Og så var det ellers bare på flyveren og videre. På det tidspunkt, der var folk bare begyndte at hænge sig lidt med mulen og begyndte at have... Altså, der var aldrig dårlig stemning, men man kunne godt mærke på folk, at de var trætte. Vi kommer videre til Madrid, og så var planen egentlig, at vi skulle løbe på en Formel 1-bane. Lige uden for Madrid, der hedder Yamaha F1 Circuit. Men i og med, at det hele var blevet skubbet på den her sidesplan her, så var vores booking på den der
Formel 1-banen ligesom bare gået i vasken. Så vi ender med at løbe i en lille bitte by nord for Madrid, der hedder Tor Laguna. Men der var også mange ting, der var blevet ændret, sådan i forhold til, at der skulle tages højde til, at der var rigtig mange højdemeter, og vi løb højt over havets overflade. Vi løb i 850 meters højde. Det må også gøre, at luftlaget bliver lidt tyndere. Temperaturen var sådan noget mere behagelig, end det havde været de andre steder. Det var 6 grader, men høj sol. Det var egentlig super dejligt at løbe i. Men fordi vi var oppe i det der luftlag, så var der også rigtig mange højdemeter op og ned. Og for at få medkommet, at vi fik knap så mange højdemeter, så havde de ændret ruten, eller oprettet en rute, hvor vi skulle løbe 32 omgange rundt på lidt over 1 kilometer. Og selve det der med stigningerne og sådan noget, det der med at løbe opad, det var egentlig fint. Men det der med at skulle løbe nedad, når man har 4 maraton i banken i forvejen, og så den belastning, der havde på knæene, det var virkelig forfærdeligt. Jeg havde meget, meget ondt, da vi løb i Madrid. Og der var mine maveproblemer så også blevet værre, så jeg var på toilettet yderligere flere gange. Det var et super fedt sted, og vi blev behandlet som rockstjerner, da vi kom til den der lille by der. Fordi de var jo aldrig prøvet at være vært for sådan noget, og det var sådan, vi tog det meget ad hoc, og så var det ellers bare 32 omgange. Jeg kunne godt tage hen igen og prøve at opleve det på et tidspunkt, hvor man ikke har så ondt. Man når jo ikke at se så meget, når man er afsted på sådan noget. Det er ikke ligesom at tage på en forlænget weekend til Paris eller et eller andet. Altså det er jo meget begrænset, hvad tid vi reelt set har ved de forskellige steder, men jeg synes, man oplever menneskerne på en anden måde, når man løber i et område. Og man ser også tingene på en anden måde, fordi man bare er nede i tempo, kontra hvis du kører rundt i en bil. Det var faktisk en af de steder hvor der sådan var lukket en rute af til os. Altså, mange af de andre steder har vi bare løbet ud blandt alle andre, og det var ikke sådan. Så det har ofte været promenader og stier og sådan noget, fordi vejene bare ikke kunne lukkes. De har virkelig haft deres sag for med logistikken på det der. Det var bare en asfaltvej, vi løb på. Der var en ret stejl stigning nedad. Der en ret stejl bakke, der gik nedad, som også var hård ved knæene og sådan noget. Så når man bare var træt, var der ret mange, der væltede, når de kom til bunden af den der, hvor det begyndte at flade ud igen, og folk, der skulle syes af den læge, vi havde med, og alt muligt andet. I Madrid, der ramte vi også en masse høj sol, så mange af de der forbrændingsskader, som folk havde fået, de blev ligesom også forstærket lidt. Der var en amerikaner, han havde glemt at smøre sine hænder ind med solcreme, da vi var i Sydafrika, og havde fået rimelig slemme forbrændinger ved det. Og lige pludselig under løbet i Madrid, så han bare lagt mærke til, at han bare havde fået sådan nogle store væskeblænder hen over armene. Så det var lægen nødt til at punktere, og så løb han med sådan nogle boksehandske-lignende ting på resten af turen, for ligesom bare at få det helt skærmet af. Jeg mistede mine negle. Jeg har 5 tånegle tilbage efter den uge der. De begyndte at løsne sig allerede efter Cape Town. Jeg fik formået, at det ikke blev værre i hvert fald. Det går ud på, at man punkterer neglen nedenunder og får det væske, der ligesom er overskydende ud. Og så er det ellers bare at prøve at holde det nede, og så er smurt tæerne med vaseline inden hvert løb, for at det ikke skulle skabe alt for meget friktion. Det egentlig bare blev lukket inde. Det var heller ikke så kønt til sidst. Der er nogen, der har været markant mere presset end mig. Og det er ikke fordi, jeg har været nogen superhelt, for jeg har også været virkelig, virkelig presset. Jeg har været mere presset, end jeg nogensinde har været i hele mit liv. Men det er også forskelligt, hvilke ting, der ligesom, hvor meget de forskellige ting kan presse en. Så folk har været presset på mega mange forskellige parametre. Folk har også ramt muren på forskellige tidspunkter. Så er det jo bare en rutsjebanetur af en anden verden. Det går op og ned hele tiden. Så er man presset, og så er man glad, og så bliver man mega træt. Og det er jo bare, man rammer rigtig mange kriser, men man finder også ud af, hvor meget man ligesom kan arbejde med sig selv. Og at bare fordi noget gør ondt, så er det ikke nødvendigvis ensbetydende med, at man er færdig. Good job, buddy. Good job, Muniz. How do you feel? Oh my God. Shattered. But happy. Good job, man. Good job, buddy. Good job. You're awesome. Efter Madrid, der begyndte det virkelig også nærmest til. Det var bare sindssygt svært sådan, at få noget ordentlig energi ind, fordi at tiden blev så knap nu her. Så i sidste der blev det bare lufthavnsmad. Det var noget med at røve en Burger King, hvis man lige kunne nå det på vej fra check-in direkte til flyet, fordi altså, vores fly kunne flyve lige så snart vi var der. Vi kommer afsted mod Brasilien, og det var sådan det løb, jeg havde været mest nervøs for hjemmefra, fordi at luftfugtigheden er bare sindssygt højt dernede. Det ligger lige på ækvator, og det er tropisk klima, så der var 90% luftfugtighed dernede den dag vi løb. Og vi startede klokken 6 om morgenen i 26 graders varme.
Og det var bare ikke noget, jeg var vant til overhovedet. Det var heldigvis en lille smule overskyet, men jeg var bare mega presset. Og det var absolut det hårdeste løb for mig i Brasilien. Vi havde 13 omgange langs promenaden også, hvor vi var ude og vinde på en mole. Sindssygt flot by og sindssygt søde mennesker. Mega god opbakning, men folk de var bare færdige. Det var løb nummer 6 ud af 7. Men man kunne se målstregen, men der var stadig langt igen. Folk de tog det bare i deres eget tempo, og vi fik sådan nogle små kopper med vand, som havde været i isvand. Og lagt i sådan, ligesom hvis du har sådan en lille yoghurt, hvor sådan noget folie henover. Og så var der et i hver ende af den her rute her, hvor vi skulle løbe frem og tilbage. Var der et depot. Så jeg tog 2 af de der kopper der hver gang. Jeg kom til et depot, så slog jeg hul i den ene af dem, og hældte den direkte over hovedet. Ja, bare for ligesom at få kølet en lille smule ned, og så prikkede jeg hul i den anden med en finger. Så løb jeg sådan og sippede af det. Folk de dehydrerede bare for fulde hammer, og blev også selv solbrændt. Det var 32 grader, da jeg var færdig. Og jeg blev nummer 6 på det løb. Så var en af de sådan forholdsvis hurtigste, men bare stadig. Så der var ikke noget at skyde med overhovedet. Og jeg endte med at få vabler på skulderen. Nogle solbrændsvabler og forbrændinger. På grund af, at ligesom nu havde det fået lov at opbygge sig med den der tonskoldning, jeg fik i Sydafrika. Jeg fik slæbt mig igennem på en eller anden mærkelig måde. Og jeg kan faktisk ikke huske helt vildt meget fra selve løbet, udover at det bare var hårdt. Og sådan indtrykkende. Der kom ikke så meget ind der. Man løb bare lidt i sin egen boble og prøvede på at overleve. I og med, at vi var så tidspresset, kunne vi ikke få noget bad. Og det var absolut det svedigste maraton, vi havde haft. Så det var noget med at komme over på den bus, der skulle køres til lufthavnen. Og så sidde og klæde om der. Og få tørret sig sådan nogenlunde af. Og tidsgrænsen, den var så... Vi havde næsten godt regnet ud, at det var ikke særlig sandsynligt, at vi kom til at nå det inden for de der 168 timer der. Og folk blev pillet ud af løbet i Brasilien, hvis de løb for langsomt. Efter løbet var færdigt, og jeg havde været over at klæde om i den der bus der, og prøvede at få temperaturen sådan nogenlunde ned. Der gik jeg retur til målområdet, inden de begyndte at lukke det ned. Og så sagde jeg til de der søde brasilianske damer fra den der løbeklub, som arrangerede det for os, at jeg har brug for noget vand. Og så kom hun og gav mig 2 af de der små kopper med vand. Jeg tænkte, det var det. Og så sagde jeg, nej, jeg har brug for noget vand. Og så spurgte jeg, om jeg måtte få nogle cola med. Så jeg ender med at gå derfra med 2 store bæreposer. 2 fyldt med cola og 2 fyldt med vand, som jeg tog med op til bussen. Og det var bare... Jeg havde en lille bitte smule overskud der, og det havde de andre højst sandsynligt også fra. Men jeg tænkte sådan, hvis jeg bare kan stå på mine ben og stadig kan gå nu her, så kan jeg også godt gøre noget godt for nogle af de andre. Så jeg gik retur og hentede det der til hele bussen. Og det var sindssygt, fordi folk de sad jo ved at klæde om og var helt færdige og fuldstændig skille over i blikket og ikke havde noget energi overhovedet. Så der var folk, der begyndte at græde, da jeg kom med et glas vand til dem. Altså det var en meget givende situation at mærke, hvor taknemmelige folk kan være for noget så simpelt som en kop vand, fordi de bare er så langt ude. Og det sagde også bare noget om det sammenhold, der var afsted. Og så var vi virkelig begyndt at blive sådan en meget sammentømret gruppe. Og det var sgu en lidt rørende oplevelse at bare komme med det der og se, hvor lidt der skulle til for folk, de bare satte pris på det. Men altså, vi ankommer til Miami efter endnu en flyvetur, og folk de har problemer med at få maden ned og holde det ned og sådan noget. Altså, de sidste 2 løb, dem løber jeg stort set kun på vand og på slik, hvor jeg kunne få noget hurtig energi, og det var sådan til at holde nede, sådan tilnærmelsesvis, og så bare Panodil og smertestillende. Maveproblemerne, de havde heldigvis en pause på løb nummer 6. Og så også på løb nummer 7. Jeg tror, det er fordi, der ikke var så meget tilbage i maven. Så var det nemt nok at egentlig holde det sådan nogenlunde. Men vi lander i lufthavnen i Miami. Og folk, Miami er en mega stor lufthavn. Så vi går egentlig og joker lidt med, at vi skulle lige så godt bare have startet uret, da vi kom ud af flyet. Fordi jeg tror, vi gik 2,5-3 kilometer eller sådan noget igennem Miami Lufthavn. For sådan at komme over til der, hvor vores bus holder. Folk, de var bare så trætte af det. Så kan vi ikke bare komme i gang. Vi kan bare komme afsted. Men folk, de glædede sig også bare helt vildt meget til løb nummer 7, fordi nu kunne man se målstregen, og man kunne mærke sådan den der spænding, der ligesom var. Og der var helt vildt mange, der havde familie og venner, der kom til Miami, og jeg selv inklusiv. Mine forældre og min søster og min søsters kæreste kom derover. Og vi havde lige en halv time i bussen, inden vi kom til startområdet nede på South Beach i Miami. Ja, vi ankommer med bussen klokken 10 minutter i 12 om aftenen.
Og klokken 12, der har vi brudt vinduet på de der 168 timer der. Så får vi i det mindste kunne starte det sidste maraton. Det sidste maraton skal bare være påbegyndt inden for de 7 døgn. Så var det meget, meget stressende at skulle sådan komme til målområdet, og det var direkte af bussen. Og så var det egentlig bare at køre på. Ja, vi kommer af bussen, og det er bare en kæmpe fest allerede inden vi starter. Det var virkelig bare sådan en rockstjernestemning, da man kom, og vi var det der med at stige en bus, og så bare folk, der råber og skriger og hæpper på en, og folk, der står med banner og flag over det hele, og knæklys og alt muligt. Men det var mega overvældende at komme over sådan, og tale med min familie, bare lige kort. Det spurgte mig sådan, er du klar? Og jeg tror, det er det mest tydelige nej, jeg nogensinde har givet nogen, og det mest ærlige nej, jeg er fandme ikke klar. Jeg gider ikke, og det var... Men vi starter 1 minut i 12. 1 minut før tidsgrænsen er brudt, og bliver vi sendt afsted. Og så har vi 5 runder af 8,1 kilometer. Frem og tilbage langs South Beach i Miami. Og vi løber jo kl. 12 om aftenen, så det er jo begrænset, hvad der er publikum ud over nede i selve målområdet. Så er der noget familie, der har spredt sig lidt ud, og der er mange familiemedlemmer, der løber med. Det var en meget livlig rute, på trods af, at det var en meget død rute, også grundet tidspunktet. I min 3. runde, der kom min søster op til mig. Jeg har lige bedt hende om at lave en flaske vand til mig med nogle elektrolytter i og sådan noget. Og så kom hun op til mig og gav mig den, og så spurgte hun bare, hvordan har du det? Og så brød jeg bare sammen. Altså, der var ingenting at skyde med, jeg ville bare gerne være færdig. Og det går bare ondt over det hele. Der var ingenting tilbage i tanken, troede jeg. Og så sagde jeg til min søster, vil du ikke godt gå ned til de andre, og så blive der. Fordi jeg havde ikke lige behov for at skulle ytre følelser over for hende og snakke og alt muligt. Og så er det jeg har 1,5 runde igen. Der løb jeg ned til min familie og tog mit headset og satte musik i ørerne. Det er første gang på hele ruten, eller på hele ugen, jeg har løbet med musik i ørerne. Men det var ligesom bare for at få nogle af alle de andre indtryk væk, fordi så nu har jeg bare brug for at gå ind i mig selv og så bare grave dybt. Fordi nu skal jeg bare have det her lort overstået. Nu har jeg trænet i 3 år for at nå det her mål her, og jeg er maks 1,5 time fra at være færdig. Så der graver jeg bare helt dybt, og jeg løb bare og pressede mig selv mere, end jeg nogensinde har presset mig selv. Altså, jeg tror, at min gennemsnitspuls var på 185 den sidste time, hvor jeg bare løber og presser, fordi jeg bare gerne vil have det overstået. Så jeg kommer i mål og har løbet maraton på hvert kontinent og bryder fuldstændig sammen. Altså, det er en kæmpe forløsning, ligesom med at stå der med folk, man elsker, og opleve den der følelse af at bare have nået et kæmpe stort mål, og have vundet over det der monster, der man bare så som en drøm for lang tid siden. Det var virkelig, virkelig overvældende. Og fordi at jeg havde presset mig selv så meget, som jeg nu havde, så ender jeg faktisk med at cutte 27 minutter af mit maraton for dagen forinden. Fordi jeg bare gravede dybt og fandt noget, jeg ikke vidste var der. Og det var en mega overvældende følelse at stå der på målstregen og stå og tage imod de andre og familie og venner, og jeg fik mig en kold Odense Classic på målstregen, og det er den bedste øl, jeg har fået i hele mit liv. Mega klimaks og så total antiklimaks på samme tid, fordi nu var det var nærmest bare en æra, der var forbi. Så var det bare fra det ene sekund til det andet, da jeg lige løb over det der bånd der til sidst. Så var det bare overstået. Og det var bare mega surrealistisk, men også sindssygt fedt. Altså det følelsen af at opnå en drøm, man virkelig har drømt om i lang tid, det kan ikke beskrives mere. Det der med at presse sig selv og ligesom lære, hvad man selv har gjort af. Jeg ville på ingen måde have byttet det for noget overhovedet. Det har også givet mig et indtryk af, at jeg kan, hvad jeg vil. Og det er okay at have store drømme. Det er okay, at dine drømme de skræmmer dig, men det er også bare et tegn på, at det betyder noget, det du går og drømmer om. Og det er vigtigt for dig. Så længe man selv forstår det, og så længe de selv giver mening for en, så er det lige meget, hvad alle andre synes. Så hvad så nu? Det er jo et meget bredt spørgsmål. Og der kommer over til at være et eller andet næste. Det er i hvert fald den mentalitet, jeg har. Altså, jeg har ikke lyst til bare at stagnere. Det behøver ikke overhovedet være i det omfang, det har været indtil videre. Men for mig, der synes jeg, det er vigtigt, at man har noget, man kan se frem imod, og noget, man kan arbejde hen imod, for ligesom at finde den bedste version af sig selv.
og jeg har da også nogle idéer i tankerne allerede. Men lige nu der er det bare at få kroppen op og køre igen. Så når jeg finder noget, der føles rigtigt, så kommer jeg 100% også til at agere på det. Og jeg synes, det med at rejse og løbe samtidig er en mega fed måde at kombinere det på. Det bliver 100% et land med at rejse. Der findes også en masse løb herhjemme og så videre. Men der kommer til at være et nyt mål. Og hvad det mål det bliver lige nu, det ved jeg ikke. Men det vil tiden vise.